Okay, alle sammen. Vi er inde, mig og min ven, vi er inde i et rådyrskov. Og han, det er hans hjem, vi er hjemme ved. Jeg er hjemme ved min vens hus. Så vi... Og han kender den her skov. Han siger, der er rådyr herinde. Og han tør ikke gå forrest. Skal jeg gå forrest, eller hvad? Ja. Okay, godt nok. Jeg tør godt at gå forrest, men jeg gider ikke. Okay. Vi tænker bare, at vi... Jeg klipper lige, og så vender vi tilbage, når der sker noget spændende. Okay, ind i den mørke skov her, så er der rådyr. Vi går derind nu. Ja, du siger det også. Der er spor herinde. Kan I se det? Men jeg tror ikke, I kan se det, men jeg tror ikke, at kameraet kan fange det. Men vi ses bare igen, når der sker noget spændende. Prøv at se det andet, guys. Jeg tænker bare, at du går derind af. Okay. Så, alle sammen. Okay. Jeg tror, det var noget andet. Alle sammen, I skal like den her video. Please like videoen. Kan den her video få 50 likes? Fordi det her er for sindssygt. Vi er inde i en skov, der er et søs rådyr herinde. Hvis I ikke tror på os, så der sidder vi stille, så vi ikke skræmmer rådyrene væk. Men ja. Men det... Ja. Please bare... Ej. Vi håber, vi kan finde nogle rådyr. Men hvis I ser et rådyr, så skal I stå stille. Åh, du sindssygt, jeg fik et chok af den der blå ting, der stod derovre. Og den der blå ting, jeg skal selvfølgelig filme det. Ja, jeg er ny på YouTube, altså det jeg har lavet mange andre videoer, men ikke sådan en video her. Selv den der. Jeg laver min, normalt bare sådan en video med Messi, det har jeg jo set. Men ja, okay. Nu skal jeg, hvis I ser min kanal, så ved jeg, at jeg laver sådan en Messi-video. Men nu skal jeg... Lyse. Jeg skal lige... Okay, jeg holder den op. Jeg vil ikke nyse lige det. Okay, William, skal vi gå derind? Eller skal vi gå ind ad skoven her, eller skal vi bare følge sten? Jeg har faktisk lige alt det her, der er lige her i kanten. Det er sket lige her i dag. Det er spor, det her. Hvis I kan se de der huller, der er noget der, det er sporene. Der er sådan spor der. Ja. Derovre er der også et dybt et. Det er lige her. Lige der, så er der så dybt. Kan I se det? Lige der. Det er så dybt. Okay, William. Skal vi gå ind af skoven, hvor der er rådyr, eller skal vi følge stien? Ja, jeg kan godt se. Okay, jeg har et spørgsmål. Skal vi gå derind, eller skal vi gå følge stien? Vi skal altså ikke følge stien, for så kommer vi ud til en vej. Men lad os følge stien. Ja, og så skal vi prøve at gå ind. Hvis vi er rigtig modige, kan vi gå ind i skoven. Altså, rådyr, de er jo ikke farlige. Altså, de skulle bare stå stille, hvis I ser dem. Eller skulle vi også bare slå dem? Ja, vi skulle da dyreplæder. Og katte må man gerne slå. okay. Undskyld, så jeg der godt kan lide katte. Fordi vi er meget mit ven, vi har prøvet at blive angrebet af en kat før, så derfor hader vi katte. Yep. Nej, vi har faktisk sådan, at vi har haft en out af en lort. Hvad er det for en lort? Det ved jeg ikke. Det er en lort i hvert fald. Okay. En skovmål. Okay. Okay. I skal lige sige, mig og min ven, vi har aftalt, vi kan godt lide søde katte, de søde, rare katte, der er sådan, der spænder en, men vi hader de katte, der væser en. Altså de katte, der væser, det kan jeg også godt blive enig om, det er de dumme katte. Skriv lige i kommentar, hvis jeg også er enig i det. Men ja, altså egentlig, hey, det skulle da her, du, det skulle da her, du bor. Nej. Okay, godt nok. Jeg filmer stadigvæk. Jeg går lige forrest, fordi... Okay. Jeg går lige altid forrest, fordi at... Min ven, han er yngre end mig, men han må ikke være på YouTube. Det siger hans forældre også. Han må heller ikke være på YouTube, fordi han er ikke gammel nok til det. Det er derfor, jeg ikke filmer ham. Men hans stemme, den kan I godt høre, tror jeg. Jeg ved bare ikke, om han er... Okay, han er derovre. Okay. Ja, jeg går herinde, jeg er sgu lige glad. Hvad? Jeg har fundet en
nu skal vi være... Okay, alle sammen helt stille. Nu skal vi alle sammen, I skal også være stille hjemme i stuerne. Eller hvor I sidder henne, for så kan I se, så kan I høre. Så kan I være, I kan høre noget. Okay, stille fra nu af. Okay, hvorfor ligner det der spøgelse? Lidt nøjeren. Er du sagde, at der var nogle rådyr her? Ja, men de er bare meget bange. Jeg kunne høre noget derovre. Der var noget derovre. Vi skal... Jeg har en idé, hvor vi kan løbe hen. Vi ses bare igen, når jeg har fundet ud af, hvor vi... Når vi finder noget endnu mere... Sådan, når vi finder et nyt sted, så kommer jeg tilbage. Ses. Okay, kan I se den der skov dernede? Der skal vi hen nu. Eller vi har fundet en naturtrampolin. Må du se? Man kan hoppe på den her. Okay. Fuck, træet det vælter. Træet det vælter. Alle sammen, træet det vælter. Bevæger den ikke så? Drejer den ikke for? Den her. Ja, okay. Hvis vi tramper ned på den, så kan vi få det her træ til at vælte. Det gør vi. Okay. Ja, I skal tænke på, at det her træ, det vejer meget mere end os andre. Det vejer måske ton. Ej, jeg ved sgu ikke, om jeg ved ikke noget om træer. Okay. Altså, jeg kunne mærke den drage før. Hallo, alle sammen. Normalt plejer jeg faktisk at have... Ja, så plejer jeg faktisk at have skovsko på, men i dag har jeg været i Naturama, så skulle jeg åbenbart have noget. Så sagde min mor, at jeg skulle have fine sko på. Men jeg synes, skovskoen er bedre. Men ja. Nå jo, forresten. Jeg håber, I alle sammen har en god påskeferie. Så skriv lige en kommentar, hvis I har, hvad I laver i jeres påskeferie. Altså, påskeferien næsten lige startet med, hvad I har lavet i weekenden. Og det kunne også være meget hyggeligt. Det er lidt sjældent, jeg får sådan nogle kommentarer. Det er sjældent, jeg altid får mange likes og kommentarer. Jeg kan godt være sådan, jeg er rigtig YouTuber. Men ja. Hvor blev min ven af? Hvor blev Karl af? Okay, jeg skal lige se, han hedder Karl, men jeg vil ikke sige hans rigtige navn på YouTube. Karl, kommer du? Nu må jeg stinke dig lort herovre. Lort, han siger, at det stinker lort. Det skal lige se, men jeg hedder ikke... Jeg filmer, men jeg hedder ikke Nora. Jeg hedder Leonel. Ja, alle sammen, jeg hedder Leonel. Ej, men jeg hedder Nora, men mit drømmenavn, det er Leonel. Jeg overvejer så at skifte. Ja, alle sammen kalder mig for Leonel. Men ja, skal vi... Og nu kommer jeg til at sige det rigtige navn. Ej, hvor dum, mand. Ja, det kan jeg bare klippe, tror jeg. Jeg kan ikke finde ud af sådan noget redigering, vel. Så bag, alle sammen. Jeg er ny på YouTube. Det, som sagt, det er jeg ikke, men jeg... Det er sjældent... Det er okay. Alle sammen, prøv at se her. For helvede, der er tråden på den der. Så se her. Man kan åbne den her op. Okay. Der er sådan... Ah. Er der noget herinde, eller hvad? Der er noget her. En nederkop. Jeg kan ikke se den, tror jeg. Ved jeg ikke. Jeg kan ikke se min skærm for meget, for der er sol på den. Jeg kender godt det der med, at der er sol på en skærm, for jeg ikke se den. Det kan jeg. Ja, det kan jeg. Jeg har sgu ikke dig til sport, men ja, du. Men ja. Der er en hule derinde. Ja. Det er det andet. Det er fordi, der er nogle folk. Se, det er en hule.